Foam Punch! Hvorfor tager du ikke en erhvervsuddannelse? For der er ikke lige så mange muligheder som de andre uddannelser. Ja, du ved vel godt, man kan tage en EUD. Kan man og det? Kan man? Ja. Vil du så være en håndværker på et eller andet, siger jeg? 30-40.000. Ja, men hvorfor fanden tager du ikke en håndværkeruddannelse? Nå, for helvede, skal du have et slag, var det? Nå, men altså, næste spørgsmål. Kan du så sætte dig ned? Næste spørgsmål. Er du klar? Ja. Okay. Hvordan fanden er den her plads? Jeg spørger bare. Right!